Jeg skal gøre det sammen med toget. 3. Det kommer nu. Øjeblik. Nå. Helvede. Spasser. Kom så, André. Længere hen. Jeg tror, du skal helt hen til det der jern der. Og så skal du nok ikke springe på, du skal ikke springe på fødderne. Du skal ikke springe på fødderne, du skal bare springe. Nej, nej. Ja, og så benet lidt op. Kom så. 3, 2, 1. Kør! Ikke? Fødderne lidt op. Så lad lande på røven. Du skal hoppe ud af. Og så land på røven. Tre. 2. Sådan der!